Mikkel BP, my man. Mikkel opvokset i Juelsminde. Han 29 år gammel. Han var lille baby. Her er han 34 år. Mikkel BP var født Juelsminde den 19. oktober 1995. Han er med i Dansk Folkeparti fra 2016 til 2023. Og han er en konservativ ungdom. Nu er han skolelærer. Gris. Grisen Minecraft video kiggede på Mikkel, og den blev sammenlignet med Neko Gris. Grise Neko. Det er god til det her. Konspiration. Mikkel BP i en video af Counter-Strike, der snød han og dræbte hans venner med God Mode og Noclip. Vi kan se he cheat to kill you. Det betyder han snyder og dræber dig. Vi 2021, det er mere end jeg skulle stå rip, men i 2021, der døde Mikkel, og han blev kørt ned af sikker trafik. Jeg er færdig.